branding-eksperterne. I sidste uge talte vi om Apples fremragende branding af deres nye produkt, den stationære computer Mac Pro. Og i denne uge vil vi snakke om Monster Energy, energidrikken der. Og hvad er Monster Energy? Monster, det er jo et energidrik, som vi har set her de sidste par år, og specielt i USA, hvis at personer, også herhjemme, der følger meget med ekstremsport, har de set, at Monster sponsorerer rigtig mange ekstremsports udøvere. Men her i Danmark er det også blevet mere og mere populært her gennem årene. Og det er vel mere end bare ekstremsport? Ja. De er bygget meget om det, at det skal være meget hvidt og... Ja. Jeg hørte, de synes også et bane og sådan noget der. Ja. Så de sponsorerer for skiudøvere, der løber på langrand, til rockbands i Sverige, til monster truck udøvere i USA. Så de dækker en rigtig stor gruppe sportsudøvere. Ja, præcis. Det er sådan en målprofil. De har sådan en målprofil på sådan unge mennesker, men hvad er det der? 16 til 30 år faktisk? Ja. Og ja, det er jo sådan unge, som for det meste går i byen, eller bare præcis spiller computer. Fordi man har jo hørt, at Monster er blevet kaldt for gamernes energidrik. Ja, det er til de mange lange nætter, som de fleste computerspillere de har haft, så virker Monster rigtig godt. Ja, præcis. Men jeg lagde også mærke til her den anden dag nede i Hillerød by, der har de altid haft vodka og så energidrik sammen, og det har altid været Red Bull i en lang årrække. Ja. Men nu har de blevet erstattet med Monster. Ja, det. Ja. Og en lille sjov historie, det var også, at jeg var nede i Silvan, fordi at en af mine venner han skulle have noget værktøj, og så oppe i kassen, så sælger de også Monster. Og det har man jo heller ikke set før, at de er så udbredt også, fordi at der er mange almindelige mennesker, som ikke kender det, men specielt her blandt os unge, så er det meget populært. Ja, præcis. Men også det, at de får sådan en ny status, at de sådan går op og overhælder Red Bull. Ja. Ja. At man ikke bare beder om en Red Bull, men ja, at det ikke bliver alt for farligt det der, men at man så i stedet for en Red Bull får en Monster Energy med til sin en vodka. Ja. Men hvad mener du, nu snakker vi om Apple sidste gang, som var meget innovativ i forhold til deres produkter. Hvad mener du med Monster? Hvorfor har de vundet så stort et markedsandel, specielt her de sidste år? Det vil sige, at de kommer ind på, du sagde om, at de producerer så mange forskellige ting, at de får så bred en målgruppe. Ligesom blandt andet, at de her for nylig, så er de jo i gang med den der kampagne med Call of Duty. Det er meget populært one-shooter, eller first-person shooter-spil, computerspil, hvor de ligesom hedder nu, tager deres, eller logoet af Call of Duty-spillet, som så hedder Call of Duty Ghosts, på deres dåser, og hvor de ligesom udover en form for merchandise, som t-shirts, kasketter og keyhænger og sådan noget der, hvor de gør det mere interessant for folk, som spiller computer, eller PlayStation, eller alt konsolspil, hvor du kan få Call of Duty på. Og det er jo kommet tilbage med Monster Energy, det ligesom er gamernes energidrik. Ja. Lidt tilbage der med, hvor du kan få det henne, altså du sagde Silvan. Ja. Men de er jo udbredt mange andre steder. Det er jo, man ser jo Monsters over det hele. I skolens kantine, til den lokale tank, til den lokale købmand, altså det er blevet rigtig udbredt. Og det er specielt her, jeg mener, at det er år 2013, hvor de fik deres rigtig store gennembrud. Nu, I Danmark eller generelt i hele verden? Jeg mener i Danmark. Nu har jeg et stort kendskab til en tankstation, og der mener jeg, at man kan tydeligt mærke på kunderne, at der er sgu mange, der er rigtig mange, der begynder at købe Monsters frem for Red Bull. Og jeg mener også, at de har fået meget større plads i top of mind hos folk. Det har altid været Red Bull, der har været... Man har tænkt på energidrik til Red Bull. Ja, kun Red Bull. Ja. Og det er det ikke rigtig mere. Monster, de har ligesom taget en del af den målgruppe. Ja. Specielt blandt de unge. Ja. Men når du ser på kvalitet og pris, hvor ligger Monster henne? Jamen, det ligger over de fleste energidrikke, når jeg tænker Cook og X-Ray. Ja. Specielt X-Ray, det er cirka dobbelt så dyrt som X-Ray.
Men så ligger det lige under Red Bull. Blandt andet nede på tanken, der koster det 23 kroner. Monster. Ja. Og for en halv liters. Og det koster 21,5 for de normale halv liters energidrikke. Ja. Så det ligger lidt over gennemsnittet i forhold til prisen på energidrikke. Men til gengæld, det skal også begynde at blive stærkt brand. Men ja, det er jo nu på nu. Vil du sige, at det er et ok pris at give for et brand, som er så stærkt, og det, at du får det i samme mængde, altså du betaler, det var 20 kroner for en 250 ml Red Bull på et tidspunkt. Ja. Det var meget ind. Og nu giver det så det samme, men for en dåse dobbelt stor, men med et brand, som er næsten så stærkt som Red Bull. Vil du synes, det er ok, at man gør det, eller at man kan det? Tillade at tage så meget for en dåse? Det ved jeg ikke. Altså, det er jo et stærkt brand, og det er sådan en status, som vi får. Ja, og jeg mener, at det er jo bare blevet udbredt, at den danske kultur tager meget imod alle amerikanske sådan brands og mærkevarer. Ja. Og man så det med Red Bull tidligere, og nu ser man det så med Monsters, fordi at vi minder os meget om den amerikanske kultur, så jeg synes, at det er rimelig nok, at man skal betale lidt ekstra for at få et produkt som Monster. Men også lige, vi snakker om Apple til starten nu, og det er, at vi søger det imod amerikanske produkter. Ja. At de simpelthen tager så meget for det, i forhold til hvad de koster over i USA. Ja. Det er jo bare sådan, det er. Ja, desværre. Men jeg ved, at de bliver ved med at komme noget nyt hele tiden, og vi så bare er, jeg vil sige, sådan hjerneløse forbrugere, men det er vi som sådan på en måde. Ja, og jeg synes også, at det man kan mærke med Monsters succes, det er, at deres produkter de bliver mere og mere udbredt, og de får et meget bredere sortiment gennem årene. Vi var meget vant til, at det var Monsters, det var den grønne og den sorte, som vi drak og som vi så i butikkerne, men nu er de kommet frem med mere end 10 forskellige varianter. Ja. Det er selvfølgelig ikke alle sammen, der er så udbredt i Danmark, men vi har vel 500 måske. Ja, man kan godt mærke, at de satser på at få en større markedsandel i Danmark. Ja. Og nu så jeg blandt andet bare, at det har altid været meget sportsdrik og sådan noget, men nu er de også kommet med en proteinpulver, eller en proteindrik. Det er sådan shake, det her? Ja, som du også har lagt mærke til. Ja. Det er jo, så kan du jo som sådan ind på et nyt marked, ligesom Kult har gjort. Ja. De går ind på sådan noget som ligesom vitamin water, det er gjort sådan, hvor de har ja, det er så ikke vitamin water. Det her det med proteindrikke, som sådan med frugtsmag og sådan noget der. Synes du det er det nye skridt for en energidrik at gå over i proteindrikke? Ja, det synes jeg. Altså, de rammer jo en større målgruppe, og man kan jo sige, at proteindrikke rammer jo den samme målgruppe som energidrikke. Og derfor, så det er jo ligesom en form for brancheglidning, vil jeg kalde det. At den målgruppe, de følger dem lige meget, hvad de laver. Altså, når de er i træningscenter, så kan man tage en Monster til at få en større muskelmasse, når man er ude og dyrke. Proteindrikke? Ja, proteindrikke, ja, undskyld. Og når man er ude og dyrke sport, så hvis man føler sig lidt træt, så kan man tage en almindelig Monster til at få en energiopvækker. Ja. Så derfor så det er sådan det samme sådan med din præstation, faktisk. Ja. 100%. Ja, skal vi se det med?